hvor Tina Charlotte Blomstergren, hun vil guide os igennem en meditation, ledsaget af Maiken på cello og Jonas på keys. Så det skal nok blive rigtig skønt. Så nu vil jeg give mikrofonen videre til Tina. Dejligt, I vil være med. Det her det er en stund, du kan give dig selv, hvor du bare kan lukke øjnene og læne jer endelig tilbage ned på luftmadrasserne, hvis I har lyst til det. Vi skal nok vække jer, hvis I falder i søvn. Hvis du sidder på en stol, så sørg for, at du sidder rigtig dejligt. Allermest så er det her en pause. En tid, som bare handler om dig. En tid, som handler om at gøre mindre. I en tid, hvor det ofte handler om at gøre mere. En tid, som handler om ikke at behøve at være noget, men bare finde dig til rette. Så til en start, så kan du lukke øjnene, hvis du ikke har gjort det. Du kan lytte lidt til musikken. Måske have en fornemmelse af, at musikken sådan langsomt finder vej til dit hjerte. Du kan forestille dig, at din krop bliver tung. Sådan helt tung. Ned mod din stol eller ned mod jorden. Måske du også kan mærke, at du kan lade dine muskler blive bløde. Det kan også være fornemmelsen af, at du ligesom smelter tilbage mod det underlag, der lige nu bærer dig. Og du skal ikke noget. De næste 20 minutter, det er dine. Det kunne handle allermest om, at du overgiver dig til at tage denne her pause. Hvis du valgte at gøre din krop helt tung, så kan du nu gøre kroppen helt let. Sådan let som en fjer. Og måske du begynder at notere dig, hvordan at der dukker tanker op. Tanker, som tilhører fortiden eller fremtiden. Men hvis du nu vælger at befinde dig i dette nu, så kan du bare lægge mærke til din krop, til musikken, og så være med det. Også en fornemmelse af, at det er nok. Jeg vil gerne invitere dig til at lægge mærke til dit ansigt. Læg mærke til, at du bare kan lade din pande blive bred. At du kan hvile punktet mellem dine øjenbryn. Og gør alle de små muskler omkring øjnene helt bløde. Øjenlågene er måske tunge. Og det er lidt som om, at dine øjne, de synker dybt tilbage, ned i øjenhulerne. Du kan gøre dine kinder bløde. Både indvendigt og udvendigt. Du kan slippe i ganen, i dine tænder og i tandkødet, mens du lader tungen falde ned i bunden af din mund, for bare at hvile. Og så kan du gøre læberne bløde, helt bløde. Mens du slipper i dine kæber, i begge sider. Når du gør det,
så påvirker det din krop. Det påvirker dit nervesystem. Og den ro, som du måske kunne have brug for. Og du skal bare være dig. Det her, det kan ikke gøres forkert. Det er en tilstand af stille væren. Så vil jeg invitere dig til at lægge mærke til, hvordan du trækker vejret. Du behøver ikke at ændre det. Du kan bare lægge mærke til, hvordan at dit åndedræt er helt flydende. Og du kan lade det foregå ind og ud gennem næsen. Jeg vil gerne dele med dig, at hver eneste ånding er mad til din krops celler. Til den energi, eller til den ro, at du måtte lede efter. Selvom du fortsat kan lade opmærksomheden være ved dit åndedræt. Og måske du også lægger mærke til, at åndedrættet og musikken nærmest kan forenes. Du indånder gennem næsen, og du udånder gennem næsen. Og det synes let og ubesværet. Jeg kunne også tænke mig at invitere dig til at se, om du kan trække vejret helt ned i din mave. Så når du indånder, så fylder du hele mavens rum. Så indåndingen er dyb. Og udåndingen kan du bare langsomt lade foregå igen. Ud gennem næsen. Du kan lægge mærke til, at din udånding er komplet. Så det ikke kun er din indånding, du er opmærksom på. Indåndingen er dyb, kommer hele vejen ned til maven. Og udåndingen er komplet, ligesom du får den sidste lille dråbe af luft med ud. Du er opmærksom. Du er til stede. Du er nærværende. Og du er nok. Det er nok. Bare lige at være her. Og trække vejret. Så vil jeg lægge mærke til, hvordan at med hver udånding, så slapper kroppen lidt mere af. Så du indånder gennem næsen. Og med udåndingen slapper din krop lidt mere af. Du kan lægge mærke til, hvordan du med næste udånding giver slip i dine skuldre. I dine arme. I din ryg. Og ned i dine ben. Du kan lægge mærke til, at du med næste udånding bare kan lade kroppen igen blive helt tung.
Lidt som om du bliver ved med at synke tilbage, og at tyngdekraften griber dig. Jeg vil også gerne dele med dig, at allerede nu, så har du forbedret din sundhed. Din måde at hente ny energi på. Eller ro. Måske det kan være som om, at du nærmest suger en næring ud af det, du foretager dig lige nu. Og af musikken. Så du kan bare ligge eller sidde og lytte. Og nu kan du vælge at lægge mærke til hele din krop på én gang. Se, om du kan mærke hele kroppen på én gang. Du kan også lægge mærke til, hvordan at tankerne nogle gange tager over. Det kan være, at du gør noget op. Det er bare mentale events. Det er ikke som sådan sandheder, nødvendigvis. Så når du noterer dig, at der kommer tanker, så du igen flytter opmærksomheden tilbage til det, du var i gang med. Betragte din krop. Så vil jeg gerne invitere dig til at både lægge mærke til din krop og dit åndedræt på én gang. Din krop og dit åndedræt på én gang. Så kan du have en fornemmelse af nu. Du mærker jorden, din luftmadras eller stolen under dig. Du får kontakt med det underlag, der bærer dig. Du kan lægge mærke til varmen og dit tøj mod din hud. Og du er nærværende, og du er til stede. Og du er dig. Du mærker luften, som er herinde. Du kan også have en fornemmelse af loftet, som er over dig. Og væggene, som omgiver rummet, du er i. Og så kan du se med dig selv, hvad du kan huske fra det rum, du befinder dig i. Måske du kan huske den leg. Se, hvad du kan huske fra rummet, du befinder dig i. For at lade bevidstheden finde tilbage til lokalet. Så du begynder at trække vejret lidt dybere. Så din indånding er dyb, kommer ind i næsen, gennem næsen, hele vejen ned i kroppen. Og du kan lade udåndingen være lang og komme ud igennem næsen eller ud igennem din mund. Det kan også være, at du brug for sådan nærmest et lille suk. Så indåndingen er dyb. Beriger hele din krop. Udåndingen er lang.
Du kan vælge at observere din krops respons på, at dit åndedræt bliver dybere. Og så kan du begynde lige så langsomt at røre lidt på dig. Måske på dine fingre eller tær. Det kunne være en måde at bevæge dig på, som om det er første gang, du lige bevæger dig igen. Du kan bare lade øjnene være lukket lidt endnu, hvis du vil. Vrikke lidt med fingrene og med tæerne. Sådan helt fint. Og mens du stille sådan finder bevidstheden tilbage til lokalet, så kunne du jo vælge at spørge dig selv, inde i dig selv, hvordan har jeg det lige nu? Og så bare lad svaret dukke op. Og hvis du vil, så kan du strække dig lidt. Genskabe lidt energi. Finde langsomt tilbage. Og så bare når du er klar på et tidspunkt, hvis du har lukket øjnene, så kan du jo åbne dem igen og være glad for, at du kan se. Så vil vi give dig en lille stund til bare at vågne langsomt. Og velkommen tilbage her i